Differentiering af kimskiverne. Jeg forstår det ikke. Det gør jeg heldigvis. Differentiering betyder, at man laver noget forskelligt. Her kigger vi på vores blastocyst, som starter med at bestå af indre cellemasse og trofoblasten. Den indre cellemasse er det, der er relevant i forhold til vores kimskiver. På den 8. dag, der differentierer den indre cellemasse sig til ibeblastcellerne, som ligger her i ibeblastlaget, og rundt om indenunder har vi hypoblastlaget. Heroppe har vi amnionhulen. Det var vores første differentiering. Nu vil vi ned til den næste, der hedder den trilaminære kimskive, som vi skal nå frem til. Der zoomer vi ind på vores blastocyst her på det her område, som vi kan se hernede. Der har vi vores ibeblastceller, og vi har vores hypoblastlag hernede. Her har vi primitivforen. Det er her, at nogle af epiblastcellerne vil trænge ned og henholdsvis kreere det endodermale lag, det mesodermale lag og det ektodermale lag. Det var det sidste, der skete på den 15. dag. Og så når vi frem til de forskellige lag, som vil bygge de forskellige ting op i kroppen. Hvad så med dannelsen af notokorten og neuralrøret? Det skal jeg fortælle dig. Dannelsen af notokorten og neuralrøret. Notokorten dannes ved, at i den bilaminære kimskive, at vi har nogle celler, nogle prænotokodale celler, der trænger ned igennem primitivfuren og sætter sig fast på hypoblasten. Efter det, så sker der differentiering ud i de 3 lag, så vi får den trilaminære kimskive. Her sætter cellerne sig fast på endodermen og bliver til det, vi kalder for notochordalpladen. Efterfølgende frigør notochordalpladen så fra endodermen og bliver til det, vi kalder den definitive notochord. Og så må vi ikke glemme dannelsen af neuralrøret. Dannelsen af neuralrøret starter ved dag 17, hvor vi har det ektodermale lag, der så småt begynder at trænge ind mod notochorden. Over ved dag 19 ser vi, hvordan det ektodermale lag så småt er ved at trænge sammen og har dannet det, vi kalder neuralkammene, også kaldet crista neuralis. Over ved dag 20 ser vi, hvordan det ektodermale lag har trukket sig endnu tættere ind mod hinanden, og crista neuralis er ved at nærme sig hinanden. Her har vi så dannet det, vi kalder neuralfugen. Går vi ned til dag 21, så ser vi, hvordan crista neuralis er gået helt sammen, det er den sorte prik, og har dannet det, vi nu kalder neuralrøret. Over neuralrøret har vi så et nyt ektodermalt lag. Det grønne, vi kan se hernede, er det gamle mesodermale lag, som nu kan deles op i paraxiale mesoderm, som er de grønne klatter herinde, som senere bliver til somitterne. De små grønne klumper her er det intermediære mesoderm, som senere bliver til de ekskretoriske enheder. Nu forstår jeg det. Det skal fejres. Jeg forstår det også. Lad os fejre det sammen.